Jeg vil gerne lave en lille præsentation af det sted, hvor jeg befinder mig i øjeblikket. Jeg er på kursus i mobilvideo, og det er jeg på Innovationsfabrikken i Kolding, en afdeling af IBC. Her kan man en masse ting. Vi er på en tidligere gode-fabrik. Det kan man se rundt omkring, hvor der er masser af rør. Der er masser af ting, som befinder sig her, der minder os om gode-fabrikken. Den er også god for en masse god mad. Og det er et rigtig godt spisested hernede. Man kan se nogle malerier, man kan se gode hister her. Der er stadigvæk, som sagt, rør og masser af ting, man kan kigge på hernede, der har med gode at gøre. Her er stjernetrappen op til anden sal. Så kan man tage sig en svømmetur. Det må man dog ikke. Det er kun for ender.